Ja, mit navn er, så vidt jeg kan se, Johnny Madsen. Det står der sandelig. Og om jeg ikke også skal have en videopodcast sammen med min rigtig gode ven Henrik Røde Jensen. Madsen, i den her videopodcast, der skal vi tale især om Dalton. Hvor mødtes I for første gang? Ja, vi mødtes jo på von Hatten i Randers. Det var, jeg tror, det var et Koda-møde. Og så siger Olsen, han får øje på Lilleholdt. Ham skal vi kline os op af. Ikke fordi han har langt flere tilskuere, vi har, men han havde først og fremmest kørekort. Og det, hverken Olsen og jeg havde kørekort, så det var jo et helvede, hver gang vi skulle ud og spille. Og Lars, som er jordens sødeste og rareste menneske, han siger, jamen så lad os da lave en trio sammen. Han havde hørt om os. Om ikke andet så for vores fiaskoer, men lad det ligge. Så dannede vi en trio på von Hatten, som vi kaldte hård lokvoks og det hvide gennemsnit. Og det var jo ingen mennesker, der kunne udtale, så vi blev enige om at kalde os Dalton. Det var ligesom i gang, da jeg husker min far, han havde sådan ønsket sig en Mitsubishi. Det kunne mor ikke sige med sine nye tænder, så de fik en Saab. Det var i samme stil. Og det sjove, det var Jakob Døssing. Ja. Du må heller lige fortælle, hvem Jakob Døssing er, for dem, der ikke ved det. Jakob Døssing, han kørte os til jobs. Og Gud ved, om han ikke lavede lyd også. Jeg kan ikke huske det. Men i hvert fald, vi spillede på små teater, biografer. Og jeg kan huske, vi boede 8 dage nede i Istegade. 4 mand i en dobbeltseng. Lilleholdt, han skulle have lyset slukket. Olsen, han skulle have det tændt, og jeg skulle høre musik. Så ingen fik nogensinde sovet. Men vi var unge, og vi var på vej til Europa et eller andet. Da vi så senere bliver, rockstjerner, om du vil, så var så dejligt, at vi ikke skulle sove 4 mand i samme seng. Så vi blev hver på seng, ja. Og Jakob Døssing, det var jo Lilleholds roadie, og det var en, som Lilleholdt passede godt på. Og den 4. mand i sengen, man skal også lige sige, at Jakob var en forholdsvis stor mand. Ja, det må man sige. Og dobbeltseng er måske også et stort ord. Der var ikke meget plads, kan jeg huske. Nej. Pladsen blev bedre efterhånden, som I blev mere populære. Ja, simpelthen. Har du en enkelt eller 2 gode historier fra starten, udover at I har ligget 4 mand i en dobbeltseng? Var der publikum til stede, eller var det noget, I har arbejdet stille og roligt op, eller hvordan? Jamen, det arbejdede vi stille og roligt op, og vi var, for fanden, altså, jeg kan huske en episode, hvor vi spillede i Svendborg, og det er sjovt, jeg ved ikke hvorfor, vi endte altid med en pornofilm efter en koncert. Så var der en aften, hvor Olsen, han mente selv, han har fundet prinsessen og alle prinsesser. Ikke? Så siger han, jeg dropper lige pornofilm i aften. Jeg har lige en prinsesse, jeg skal følge hjem. Ikke? Og Lilleholdt og mig, den pornofilm med ålen, den har vi set 100 gange. Og så sagde han, nej, nu lusker vi kraftedeme efter. Og Olsen og hende, de gik gennem Svendborgs gader. Og Lilleholdt og mig, vi gik jo satan ligesom the bells, du ved ikke. Vi luskede for at se, hvad det er egentlig. Hvorfor han havde svigtet os med ålen. Og så kommer de så ned, hvor hun bor. Og så siger hun så, tak for en dejlig aften. Så siger Olsen, skal jeg ikke med ind?
Nej, sagde hun så. Og så slog hun porten i, og så sagde de, gunk. Og lille holder mig, vi liste igennem Svendborgs gader, ikke? Og, nå, sagde vi så, hvordan var det? Hun var fantastisk, siger Olsen. Hun var helt. Og så sagde vi, begge to synkron, gunk. Så han hed kun gunk derfra. Ja. Og man kan jo så sige, at I skabte jeres egen karriere sideløbende, hvad der så blev et fritidsprojekt, Dalton. Ja. Men de 3 pladeselskaber synes jo, fordi I havde så stor succes solo, at der skulle laves en Dalton-plade. Ja. Den bliver indspillet i 1992, og I turnerer i 1993. Kan du huske, hvem der får ideen til den første Dalton-plade? Nej, det kan jeg faktisk ikke. Joff, måske? Jeg tror, at det både er Joff og Jan Dehner faktisk, der begge kunne se ideen i, at nu skulle vi have gjort jer, eller de skulle have gjort jer, kommercielle. Ja. Men der var jo som sagt 3 pladeselskaber, der var 3 managements, der var også 3 store egoer. Var det nemt at få til at fungere? Jeg kan huske Joff og Dehner. Den tredje kan jeg ikke rigtig... Var det Steffen Früland? Det var faktisk Jan Winters, der var indover. Nå, men i hvert fald den ene af pladedirektørerne havde så meget forstand på musik, at han mente Simon og Garfunkel, det var et sagførerfirma. Og det var sgu svært at navigere i den der historie. Men det lykkedes os da at få noget godt ud af det, så vidt jeg husker. Ja, men det er jo som sagt, det var jo og er 3 store egoer, så det var jo noget med lige mange numre på den første Dalton-plade. Ja, på den måde, ja. Ja. Ja, altså, det var... men jeg kan dårligt huske det. Men du kan vel sikkert huske det næste spørgsmål, fordi hvem har skrevet det største Dalton-hit nogensinde? Jamen, det har jeg altid taget på mig. Og lave hitsene. De andre, de kunne så komme med deres. Ja, sådan er det at leve med vinterens å. Altså i 1993, der spiller I over 70 jobs. Jo, vi det. En efterhånden legendarisk tur, som du selv har betegnet som en lang fest. Men da boet så skulle gøres op, så var alle pengene brugt. Hvad brugte de alle de millioner til? Jeg ved sgu ikke, hvad bruger man millioner til i den alder. Altså, okay, jeg vil sige, jeg glemte at afbestille Royal i 3 uger. Der stod mine sko der i 3 uger. Det var selvfølgelig ikke smart. Men jamen efterhånden, så tror jeg, at vi var flere biler på landevejen, end der var folk backstage. Så vi tog det også som en husk lige på, ikke også, at vi jo kraftedeme spillet sammen i 7-8 år, hvor vi har ligget 4 mand på dobbeltværelse, ikke? Altså, jamen det var ikke pengene, det har det jo aldrig været. Men det var en fest. I forhold til transport, I startede jo egentlig med at køre sammen i samme bil. Ja. Men der kom måske lidt gnidninger, fordi jeg kan da også huske, og det har du også fortalt, at til slut der kørte vi faktisk i 3 forskellige taxaer rundt til de forskellige byer, så det er måske også der, nogle af pengene er blevet brugt. Ja, men altså, ja. Men det er ikke noget, vi skal dvæle meget med, men der kommer jo lidt gnidninger i venskaber, og der er nok 3 forskellige versioner af den sag, men hvad er din forklaring, når I har turneret så meget sammen? Jamen altså, det kan godt være, at jeg springer i det nu,
Fordi 2010 Ja. med Dalton, det vil sige den anden plade, vi udgiver, der sker der jo det, at Olsen mener selv, at han er den sundeste i Dalton, fordi han gik en tur med hans hund Mutti. En gang rundt om Brabrandsø, og så tilbage igen om måneden. En gang om måneden gik han en tur med Mutti. Så har han købt en blodtryksmåler, og den sagde 220 over 200. Er det godt, siger Olsen. Nej, det var det så ikke, og orkestret mente, han skulle søge læge. Ja, det var de forbandede apparater, der var noget i gang med. Og det er typisk Olsen, det har jeg altid elsket ham for. Han giver aldrig op, selv når han står med bare røv i spotlight. Så alle fik den der blodtryksmåler på et tidspunkt, og alle havde et fint blodtryk. Selv Lillehold lå i den bedre ende. Og når vi var ude at spille, eller på restaurant, vi skulle spille i Horsens Ny Teater, hvor vi øvede nede et par dage før, så måtte alle tjenere have den på. Alle havde godt blodtryk. Så kommer Olsen hjem en 3-4 dage, så ringer han til mig. Så siger han, nu har han endelig fundet en, der havde et bedre, eller et dårligere blodtryk end ham selv. Det var hans hund Mutti. Så Olsen, han var i topform. Han kastede sig vertikalt ud på rockscenerne. Ja. Ja, venner, det er jo en fantastisk historie, men nu vender jeg lige tilbage til slutningen af 93, fordi efter den turné, så sagde I alle tre, eller i hvert fald nogle af jer, at I skulle aldrig spille sammen igen. I trængte i hvert fald til en pause. Ja. Et par år efter, i 1996, der mødes I så hos Lilleholdt op i Gammelry ved Gudenåen, nede i hans baghave. Ja. Man kan vel sige, at han kalder lidt til forsoning. Ja. Var det ikke en EM-kamp, vi var nede at se? Det var det lige nøjagtigt. Ja. Jeg havde jo den store fornøjelse at være fjerdemand til den her seance. Ja. Og det er jo, hvad jeg betragter som en af de absolut sjoveste aftener i hele mit liv. Men jeg synes lige selv, du skal fortælle, hvad der sker, efter vi har spist og drukket og går ned til Gudenåen. Jamen, Olsen mente, at ham og mig, vi skulle ud i en kano sammen. Og jeg vil sige, altså, kano og mig, så mange, jeg er ude af en fiskerfamilie, og det er altså ikke kanoer, de fanger fisk i. Så Olsen, han drog ud på Gudenåen, og så på et tidspunkt, så rejser han sig op, og mener, at der sker for lidt. Så ryger vi begge to i vand. Jamen for helvede også. Og jeg tror faktisk, der er billeder af det. Men, og det ser Lilleholdt. Så siger han til Nina, Lilleholds kone, det skal filmes. Ud med hende, ud med kameraet, ikke, og så videre. Og ja, hvad der så sker, det står lidt uklart, må jeg sige. Men skurken var Olsen. Naturligvis var han skurken. Altså, nu har jeg jo set videoen. Ja. Og jeg kan godt sige, at der er et længere sjovt skænderi mellem jer to om, hvem der egentlig rejser sig op i kanoen. Ja, men det er ikke filmet, fordi Nina kommer jo først ind, hvor vi er væltet. Det er en gang. Ja, men det er, næste gang, så er det mig, der rejser mig op, fordi jeg vil sige, som amerikanerne siger, det der ikke er filmet, det er ikke sket, ikke? Så synes jeg ligesom vil bidrage lidt til festen, ikke? Men skurken er uden tvivl Olsen. Jeg ved ikke, om det skyldes hans høje blodtryk, eller hvad det skyldes, men sådan var det. Og det ved han godt, når vi sidder sammen. Han ved godt, hvem der er skurk i den der historie. Og afslutningsvis i denne podcast, der kan vi jo så sige, at
Vi har videoen liggende, vi har 3 minutter, og der må vi jo lige snakke med advokater rundt i hele verden for at høre, om vi skal lade et publikum se den her video, eller den skal være kun til os 4, som var der dengang. Ja, det vil jeg glæde mig til at se. Tusind tak, Madsen. Ja. Og når du er klar. Ja. Jeg har købt et årskort til en taxa, smurt mit støvler ind i fed. Min Rolls Royce er deponeret hos fald. Min golfkort er blevet væk. Jeg tager til Alamo. Jeg tager til Alamo. Ryger kubanske cigar med David Crockett i Alamo. Den ekstreme farveblinde maler, han råber på Chagall, men Chagall er red på sit rensdyr, væk fra det store afdansningsbal. Han er nu i Alamo.